Du kan være med til at gøre en forskel for kræftramte børn. Støt Sport and Charity. Mit navn det er Camilla Martin. Sport and Charity hjælper kræftramte børn tilbage til livet gennem træning. Mit navn er Andreas Bjelland. Hos Sport and Charity drømmer vi om, at hver eneste kræftramte barn i Danmark kan få sit eget træningsudstyr, så de kan træne både derhjemme og under indlæggelse. Mit navn er Joachim Bolsen. Sport and Charity har på baggrund af forskning fra Rigshospitalet udviklet et træningsprogram til kræftramte børn. Mit navn er Henrik Larsen.